Ja, det her det er så et eksempel på, hvordan man kan bruge OneNote i forhold til vores interaktive tavler. Det er vældig smart i forhold til eleverne, i hvert fald når de sidder og skal have nogle noter, eller de får noget undervisning i tavlen. Den undervisning de får, den kan man gemme på tavlen. Så det er klart en fordel, at eleven har chancen eller muligheden for at kunne vende tilbage til hvad det er, de reelt er blevet undervist i. Det her det er nogle illustrationer, som fortæller, hvad der er, man kan anvende af signaturer, eller skal anvende af signaturer, når man tegner inde i tegneprogrammerne. Og det er simpelthen fordi, at vi i EU kunne tyde tegninger, uanset hvor vi kommer fra, så vi bruger de samme betegnelser, de samme tegn hver eneste gang. Så der er rigtig mange måder at kan anvende den her tavle på. Men det er bestemt den store force. Det er, at de netop som sagt kan vende tilbage til det. Man kan også lave mange mulige, eller alle mulige forskellige typer. Nu har jeg lavet en her, der hedder ydervæg. Den kan man jo vælge at tegne videre på i form af vores tavler heroppe. Så vi pludselig kan begynde at få noget farve og noget på, hvis det er det, jeg vil. Så det synes jeg, det er en kæmpe stor fordel, at jeg kan bruge tavlen her. Det kræver selvfølgelig, at man kan finde ud af at tegne. Og nu er det her bare lige en prøvevideo for lige at illustrere det. Det er rent faktisk noget, elever kan sidde og følge med i nede på deres egen computer, når vi bruger tavlen. Så det er også en måde, man kan anvende den her tavle på med hensyn til, hvis der nu har været nogle tegneopgaver, eller man har lagt sine egne tegninger ind. De her tegninger, nu kan jeg så vælge at lægge herinde på. Og det kunne jeg jo forsøge at gøre, så jeg kunne finde lige den tegning, jeg havde åbent i før. En tegning som den her for eksempel. Og det her jo prøve at illustrere. At, altså det er jo nogle tegninger, lige tegnet her, og det kan jeg jo gøre enten i form af min pen, og jeg kan lave en evaluering, altså man kan lave en gennemgang af hans tegning, og egentlig vise ham, at han har måske lige lavet en fejl i stedet. Nu gør det, at han kan få det med det samme. Så der er rigtig mange gode elementer i at kan bruge den her tavle og kan rette på tavlen. Og jeg kan jo bare bruge min pen ved tavlen her som en mus. Så der er mange gode forser ved det her, men det var bare lige et kort eksempel.